det føler jeg virkelig. Jeg føler virkelig, at det her, det er et særligt album. Vi producerede de her demoer, og så fik alle musikerne dem i en Dropbox, så de kunne lære dem at kende og kunne øve sig lidt til dem, men også sådan kunne sætte sig ind i tekstuniverset i sangene. Og jeg piler mig ind, at det kan man høre i det, der er blevet indspillet. Så havde vi jo så alle musikerne i studiet. Folk har virkelig mødt op med god energi og med, altså med sådan et ønske om, at det her, om at lægge noget særligt i det her. Det har været skide sjovt at være i studiet, det må jeg sige. Nu vil jeg prøve, om jeg kan vende mig til, at vi to ikke mere har hinanden. Og jeg vil prøve at være cool, hvis jeg ser dig en dag med en anden. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, men jeg ved ikke, hvordan jeg finder rundt her i denne verden helt alene. Jeg glæder mig rigtig meget til, at publikum skal høre de her sange.